Shake that ass, bitch, and let me see what you got. Du placerer bare dyret, som det passer dig. Og hun skal lave 5. To. Så det her nemlig. Helt perfekt. Så her kommer Kasper stand ind. Og Leon han har valgt tyren. Og han har trukket 2. Nu er Leon klar til at lave hans 2 armstrækker på tyren. Sådan. Hvor mange fik du, Nicoline? 6. Værsgo. 3. Sådan. 4. 5. Sådan. Og 6. Sådan. De er helt lige store. Ej, nu har vi lyst til at blive hængende. Anja, hun vælger grisen. Jeg vælger grisen. Og 3-tal. Så, nu er Anja klar med grisen til 3 armstrækker. 3 armstrækker. Jeg ved, jeg kan tage et halvt på rigtigt, så det er ligesom, det ikke rigtigt. Bare du laver dem. Yes! Sådan. Så kommer Thomas, han skal lave 5, og han har valgt tyren. Vi er klar. Sådan. Det er godkendt. Så har vi Henrik, han er klar. Han har trukket 2 armstrækker på svinet. 2. Ej, den sagde ikke noget. Sådan. Jeg har trukket 1 for Katrine. Så det gør jeg nu. Tag BH'en af. Shake that ass, bitch, and let me see what you got. Klar til Emilys halvmarathon nummer 2. 3. Og nej, det er nummer 2. Og kalkminløbet. Og Anne, hun er klar her til at prøve sin første. Og de 2 andre, de er også skrevet, de gad ikke med på filmen. Men nemlig mig, vi går vel lidt mere med. Nu er I næsten i mål. Ej, men I har simpelthen en super god tid. I har bedre tid end mig i min første. Ja, altså... I er stadigvæk ikke nummer slut. Overhovedet. Men hvis I lige bare lige kunne lunde op. Her kommer Anna og Emily på vej i mål. For neden, så lige der får kameraet op, der peger den ind mod mig selv. Og så løber det forbi, og så får jeg lige røven af andet, og det var det. Godt løbet, Emily. Den kommer på telefonen. Hvor er din telefon? I bagagerummet. Fordi at man kan ikke gå efter den der op, fordi der er mange. Hvad glemte vi lige en her? Shake that ass, bitch, and let me see what you got. Så er vi i gang med graduering, og Anna er ude at løbe Coopers Hest, og hun mangler 600 meter. Og tiden siger 10:43. Hun skal nå ind inden 12 minutter, og det når hun fint. Og her er status. Hun mangler 3/4. Shake that ass, bitch, and let me see what you got. Yep. Den sidste øvelse er uden at slippe. Det er vist forkert, det er sådan her. Okay, jeg laver det, jeg kan jo ikke lave det. Så man skal i hvert fald... Kan din knæ ikke bøje, eller hvad? Prøv lige at tage den igen. At jeg skal kunne stå herinde med strømdøren, og så skal jeg kunne... Altså nu gør jeg det bare, når jeg løfter hælden. Her. Kan vi klippe, at det lige kommer op i?
Shake that ass, bitch, and let me see what you got. Så, værsgo. Er det klar? Ja. Skal du varme op først? Værsgo. Altså, nu jeg filmer helt tæt på. Ja, værsgo. Ej, Leila. Værsgo. Værsgo. Ja. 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 Nej. Ej, det er 7 igen, Leila. Shake that ass, bitch, and let me see what you got.